Programmet præsenteres af Oddset. Friis, i morgen der venter Viborg efter en lidt ærgerlig sæsonstart. Hvad bliver det så for en kamp i morgen, Torben? Jamen, jeg tror egentlig ikke, at den bliver meget anderledes. Viborg, de tørster også efter point, så det bliver helt sikkert en herrefight og en krig. Det handler om at få tre point. Det gør det for os, og det gør det formentlig også for Viborg. Det bliver lidt en kamp ligesom mod AB. En masse dueller og fights. Forhåbentlig kan vi spille lidt bedre fodbold på jorden også, men det bliver helt sikkert en krig. I den anden kamp i den her sæson, der vandt vi 2-1 over dem på hjemmebane. Er det en kamp, vi har skilt til i forhold til forberedelserne? Om vi kigger altid på de sidste kampe, vi har mødt vores modstandere, ligesom vi kigger på deres sidste kampe. Så den går med i puljen af den del, der skal forberedes. Men det var en anden tid, kan man sige. Det var efter sommer, og banerne var lidt anderledes, og vi har spillet på græs gennem lang tid. Så jeg tror, det bliver en lidt anderledes kamp, men selvfølgelig bruger vi den i vores optakt. Sidste gang, vi mødte dem, der scorede du også oven i købet. Men det var som angriber. Nu på kanten også. Hvordan tror du bliver farlig i den kamp? Ja, men det bliver lidt ligesom de andre kampe. Det bliver noget med nogle dybdeløb og noget med at bruge min fart, jeg bliver farlig. Og så komme ind i feltet, når vi får lavet nogle indlæg fra den anden side af. Det er nok de primære ting. Vi var også kendt for at have en stærk organisation på banen. Hvordan tror du, vi rent offensivt kan komme igennem? Jamen det har de. De har vist, at de har en stærk organisation og vægter den højt. Jamen vi skal egentlig ikke gøre ret meget andet, end vi har gjort i hele vores opstart. Og finde det basis frem. Jeg tror, det handler om, at vi kommer til at lægge tryk på deres felt også. Der ved vi, at vi er gode, og så er spørgsmålet, om de kan stå distancen på det. Nu er der kun 4 kampe tilbage i grundspillet, og med tanke på, at det nu er en endnu tættere liga, hvad bliver det så for en kamp, tror du? Jamen, jeg ved ikke, hvad, om det bliver en anderledes kamp. Altså, vi går ind til den, som vi altid gør. Det handler om at få 3 point så mange gange som muligt. Fordi uanset om vi er med oppe eller vi er med nede, jamen, så skal vi bruge så mange point som muligt, jamen alle point kommer med over. Så det bliver en kamp, hvor vi kommer til at gå efter 3 point. Og det er klart, at jo færre kampe der er at få dem i, jo mere spænder det til. Men anderledes er den ikke. Det bliver ikke en anderledes kamp for vores side. Det handler om 3 point og ikke så meget andet. Jamen, som jeg sagde lige før, så bliver det en krig, og begge hold ligger i en position, hvor point er virkelig tiltrængt. Og vi har helt sikkert noget, vi skal ud og revancere i forhold til sidste weekend. Så det bliver en utrolig vigtig kamp for begge hold.